Mit navn er Søren. Jeg er lærerarbejder her i Vejle. Jeg har været her i 4 måneder. Jamen, mit navn er Dennis, og jeg er lærer logistikelev her på lærer. Og det har jeg været siden 25. maj 2021. Hej, jeg hedder Jørgen Ots, og jeg er lærermedarbejder. En typisk arbejdsdag er, at man starter op om morgenen med, at man får et pluk udskrevet fra computeren, som man plukker til de respektive kunder. Jeg synes, miljøet blandt kollegerne er helt klart den hyggeligste og varmeste, man kan ønske sig, og jeg følte mig velkommen med det samme, efter jeg startede. Det mest spændende er, hver dag man møder ind på arbejde. Der sker hele tiden noget nyt. New day, new opgaver. Vi har ikke to dage sammen. Jeg føler, at jeg udfylder en vigtig funktion, når jeg får nogle andre opgaver, hvor jeg får mere ansvar, end jeg plejer at gøre. Jeg synes, nye kollegaer skal vide, at de bliver taget godt imod og får en god, spændende oplæring.